fik jeg dig, hva'? Dem er jeg sgu ikke så stærk i. Kan vi lige tage de blå, så skal jeg give dig en rundtur. Men i hvert fald, vi har Julian her, Red Hurricane, der lige skal ind og vise, at tyske fiduser, de kan noget i Danmark. Giv mig et hø. Hvad siger det? I hø. Så har vi en tysker, der er på vej helt nordpå. Det var en tysk parallelparkering, det der. Nu har jeg lavet nordhæld. Det må jeg nok. Vi skal have gang i vores klipmand. Og have lov til klipning om tirsdagen. Men powerkritter, vi skal lige have vores banemand afsted med klipmaskinen. Så du går nok klipning, er det om onsdagen, Jakob han går til hestning, eller hvad? Ja, det gør han faktisk. Ja, det har og det er faktisk fra klokken 20 til 22, så vidt jeg husker, med pause. Prøv lige at høre, gutter, det er om torsdagen, man gør det. Det er hestning om torsdagen, undskyld. Ja, det var potting, det glemte jeg. Jeg går